For tiden taler vi rigtig meget om, hvilke ord vi bruger om kønnene, og det fik os her på Fuglsang Kunstmuseum til at studse over titlen på det her store portræt af Agnes Sloth Møller, som hendes mand Harald Sloth Møller malede i 1887. Det hed nemlig Min Hustru. Og vi har jo alle sammen et navn, så derfor så diskuterede vi, om ikke hun skulle have sit navn tilbage. Og da vi begyndte den diskussion, fik vi også lagt mærke til, at da billedet blev malet, der var det ikke Min Hustru, for der var de ikke gift endnu. De blev først gift året efter. Så selvom billedet har heddet Min Hustru, siden det kom ind i vores samling i 1927, så har vi nu ændret titlen til at bære hendes navn, Agnes Rambusch, som var hendes pigenavn.